her video i dag skal Marius og Fia hoppe. Ej, det glæder mig til at se. Og morfar dækker frokostbord, kommer i søndag og kalder, så kan vi lege gætte dyr. Mm-hmm. Og bare, jeg har ikke trådt i nogle hundelort. Ej, det var godt. Jeg synes altså, det ser nye ud. De sandaler holde, de er rigtig flotte. De ser helt nye ud, og jeg synes, de er flotte. Skal med ikke med ud og hoppe? Hold den væk. Nå. Vil I have hundene med ud, eller? Det er lige meget. Okay. Det må jeg gerne. Okay. Skal du med ud? Ja. Du lukker. Skal jeg lukke dig? Nå, jeg synes, det er rigtig dejligt, når de vil gå ud i haven og hoppe. Jeg håber altså ikke, jeg er alt for sort under øjnene af min mascara. Jeg har lige været ude og gå en tur med Miller ned ved vandet, og der blæste altså en hel del, som jeg kan se på min Instagram. Men ja, nu vil jeg lige gå ud til børnene og optage dem lidt, og så skal vi have frokost. Og vi elsker jo vores skønne, skønne have med det her kæmpe, kæmpe træ. Nu skal I bare... Hvad siger skal du? Skal du med op? Jo, måske, men I skal bare bespørge, skal vi ikke fejre det der væk? Nej. Jeg lover dig, at Mae fik det hår i går. Altså det der? Ja, måske. Skulle vi ikke lige hente, skal jeg hente en kost her? Ja. Okay. Jeg vil have den store. Ja. Nu henter Sofia den store kost, og Holly henter den lille kost, fordi nu er mormor blevet træt, Holly. Jeg er faktisk også lige kommet ned fra vandet af. Og jeg har altså med at vågne tidligere om morgenen. Jeg vågnede klokken 7 i morges. Prøv at spørge Sofia. Hej Mille. Er du slet ikke træt? Du har været med mor nede ved vandet. Sofia skulle lige hente en stor kost. Nej, Sofia, den er over ved skraldespanden. Det er han. Lige når du kommer igennem lågen. Ja, Sofia. Så får vi lige gjort rent på trampolinen. Jeg åbner her. Åh, hvor godt, Holly. Fordi jeg lover jer, hvis I så på den video går aftes, ikke også? Vent lige kosten om, skat, så ikke vi får den i hovedet. Så havde Malle af det her i håret. Jamen, må vi gerne se, når vi kommer ind? Vi åh, min finger, Sofia, det gør altså nas. Det er okay, det gør altså bare nas. Nu hjælper Holly dig. Holly, kan du ikke løfte? Hvad for noget? Det vender jo forkerte vej. Skal jeg bygge? Au! Hvad skete der? Vi har væltet den bare sådan, så ramt her. Nå. Jeg beder til en lille. Ja, det er også noget en stor kost, der skulle styre. Ej, prutter du? Nej. Nå, så var det det der gummi, du trådte på. Jeg løfter. Du skal bare smide det ud. Det er det, der er du skal løfte op, så Holly kan komme til. Jeg er bange, hvis hun rammer mig. Nå, så har jeg en bedre idé. Ej, Holly, du er da god. Bare pas på Sofia, ikke? Jo. Ikke hun får den i hovedet, den kost. I kan også løfte den i den anden ende, jo. Det behøver ikke at være nede ved mig, løfter den. Man kan løfte trampolinen hele vejen rundt. Det ved vi. Har vi fanget en bombe herude i hjernerne? Åh ja, så kan I lige åbne op. Oh my god. Det bliver pænt, Sofia. Så får jeg heller ikke alt det der i håret. Det var godt. Så kan det være, at Holly kan løfte op og skubbe den ud. Men Holly, prøv at se her, hvad mamma gør. Løft op her, og så fejl det ud. Ja. Der er ikke så meget herovre. Holly er altså også god til at gøre rent på trampolinen. Så I ikke får alt det fnuller i håret. Også godt, Holly hjælper til, hva'? Så bliver det flot. Ej, hæng han fast! Ej, Sofia, hans kost hang fast. Har du gør den forkerte vej? Nej, jeg tror, det er lige meget hver vej, men vender den. Det, Holly, hun får altså virkelig det ud, Sofia. Så godt. Godt, I hjælper hinanden. Kan du løfte? Prøv lige. Jamen, jeg kommer lige
Nu lægger det ud over det hele igen. Nej, jeg tror godt, Holly ved, hun skal løfte op. Jamen, jeg har lige sat det ud i hjørnerne. Ja, men Holly skubber det ud til siden, så vi lige kan løfte det smart. Og nu er det næsten fint. Holly, kan du lige tage den på midten? Det er ikke fint. Og, hvad var det? Nu er der kommet lort på den. Ej, hvor klamt. Holly, kan du lige fjerne det på midten? Så tror jeg, I er ved at være der. Jeg gider ikke lort på den. Ej, jeg tror da heller ikke, der er noget på. Det er ikke så meget. Ej, det tror jeg heller ikke. Nu tror jeg også, I er ved at være der. Ja, nu er der altså ikke meget. Sofia, kan du ikke give mig hold i sko? Ikke falder i dem? Nej, jeg passer på dem. Pas lige på Hollys nye sko. Mormor passer på dem. Nej, men Holly er meget øm over sin sko. Nej, det vil du ikke. Jeg skal nok tage dem ind, skat. Eller jeg sætter dem på bordet. Ej, nu kommer Amalie. Ja, så lige gjort rent, så ikke du får det der hår smukke igen. Husk at passe på, når I er tre. En af gangen, ikke? Sofia, hun slog sin næse lidt, så hun er lige går på gyngen lidt og har sat sig og gynget lidt. Hun synes, det er lidt for voldsomt, måske også med træ på en trampolin. Det kan hurtigt gå galt, jo. Hvad skal jeg? Ja, må lige se din næse. Du er altså helt rød. Hvad skete der, skat? Altså, Holly, hun skulle tørre, og så gik jeg om baby i hende, og så fik jeg lige Hollys armen i. Jeg kunne godt se det. Men okay, vi skal snart have mad, ikke? Min mor, kan du godt tage den her? Ja, men jeg har faktisk bedt far at tage den væk. Fordi jeg tænkte, så kunne I gønge to. Men jeg prøver at se, er det fordi, du skal gønge skævt, eller hvad? Det er fordi, at ellers gønger ind i den skævt. Jamen, jeg prøver at se, om jeg kan sætte den her. Jeg tror, at den falder ned. Nej, nej. Tag den. Hun har planter. Det er fordi, at jeg kan se her under randen. Åh, hvor sejt. Ej, du elsker da den gynge, hva'? Det kan jeg godt forstå. Vi har også fundet en gren til, Sofia, vi kan bruge. Hvor? Derop. Den der, den kan godt bære en til gyngen. Skal det være så sådan en, du har? Ja, men så skal vi bare have den længere. Ja, så bliver rebet meget længere. Men så kan du sikkert svinge meget mere vildt. Ja, det er godt. Men jeg tænkte også på, at vi kunne købe sådan en gynge, hvor der kunne sidde 3-4 børn på. Sådan en kæmpe aflang en. Men der så en stor en. Ja, sådan en kæmpe aflang firkant, der er rigtig enkelt, man kan gynge i. Det har jeg set. Ej, jeg skal prøve at vise dig det. Fordi så havde jeg tænkt mig, at vi skulle hænge det på den gren, så kunne I gynge alle tre børn. Nå, er det sådan, hvor at vi sidder sådan her, alle tre, og så ja, det er sådan en rektangel. Er det ikke bedre, når du har en af den slags? Jo. Altså, vi køber sådan en, I kan sidde tre på. Og så kan vi bare købe en til, at den her bare er derovre. Åh, ja. Så vi begge to kan gynge på den her, og så når Holly kommer, kan vi gynge på den derovre. God idé, Sofia. Holly, måtte jeg se, hvad Amalie havde lært dig? Hun har ikke lært. Hvad er det, du vil vise, du kan, Alla? Jeg kan lave en salto. Okay. Hej, hold da. Og så, jeg kan lade den i mig. Ja, en af gangen, ikke også? En af gangen. Og så kan jeg hold da op, du er god, Holly. Så kan jeg stå på hænder. Hold da op. Skal du med lige prøve igen? Okay. Åh, du er god, Malle. Åh, det er godt, der var net på. Mamma, så her kan jeg, så må du lave det her. Okay. Så må du lave det her. Så må
han kan godt have, at jeg brænder. Nå. Det han gør, jeg sang her. Nå. Hold da op, hvad er gode. Hvad er det? Amalie, jeg tror, det er fuglelort. Åh, hvor klart, Malle. Det er fuglelort derovre. Ej, det var den lort, du fandt, Holly. Ja. Ej, vi skal, er det en fuglelort eller en... Fuglelort. Jeg tror lige, jeg henter en vådserviet til dig, Malse. Jeg henter lige en vådserviet. Nå, Sofie, er der noget, du vil vise, inden mor går ind? Skal jeg hjælpe dig med noget? Skal jeg til gyngen ned? Skal jeg hjælpe dig med til gyngen ned? Hvad laver du så, skat? Nej, hej Mille. Hej skatte. Er du kommet herud, hva'? Skal du have en lille gren? Skal du have en lille gren? Kom, giv mig grenen. Giv mig den. Prøv at se, Mille synes, det er sjovt med grenen, Sofia. Giv mig grenen. Kom, giv mig grenen. Giv mig den. Så. Prøv at se, Mille, hun synes, det er sjovt. Ej, nu har hun taget en kæmpe gren. Ej, så du det? Ja. Du må ikke kigge så tæt. Nå, nu tror jeg, jeg går ind og ser til far, hvordan det går med at dække bord. Så kommer jeg så ud og kalder på ham lidt. Kommer du ud igen og finde? Ja, men vi skal lige have frokost, ikke? Og så kunne vi lege gætte dyr til frokost. Det er sjovt. Så siger lige, kan du sige tak, fordi I så med. Så laver vi en video senere, hvor vi leger gætte dyr og spiser frokost. Ej, prøv at se, Mila. Kæmpe gren. Nå, er der ved at være frokost? Vi har også lige sagt tak, fordi I så med.